Her er vi inde i en nåleskov, og der er ikke så tykt et lag her, så vi behøver at fjerne. Der er formentlig, og det er faktisk også fugtigt i det her tilfælde her, så der er ingen grund til at begynde at tage det væk. Der er formentlig liv helt op i den her vegetation. Vi bruger igen badevejet skabelon til at skære for. Det er en meget hård jord her. Det er på grund af tørken. Næsten ikke til at stikke i. Og så er der pludselig et hul. Sådan kan det gå. Nu har jeg skåret for en gang. Jeg tror faktisk, vi rammer en sten. Det er derfor ikke, så vi er nødt til at tage den et andet sted. Hvis vi rammer en sten eller noget andet hårdt, så er vi nødt til at flytte skabelonen, og så lige finde et lidt bedre sted, hvor det rent faktisk kan komme ned i 5,5 cm dybde. Det er faktisk ikke nemt lige her. Så er det igen, her kommer den. Det virker meget nemt at komme ned. Det kan også være noget stenet. Hvad er det derfor? At det her er en lidt håbløs prøve. Vi prøver at se. Vi skal lige lidt ved siden af den, for at muliggøre at kan skovle den op. Og vi kan se, der er et tykt lag nåle under nedbrydning. Det er simpelthen fordi, at den jord der her, den kan være leder, den er i hvert fald hård. Nu vil vi se, om vi kan få den gravet fri, så vi kan komme ind og tage prøven i den rigtige dybde. Det er meget tørt her. Og så er vi ved at have fri lige ved siden af prøven, så vi kan skovle den ud og få den op i vores plexiglasrør. Den gør jeg lige klar til at tage imod prøven. Jeg sætter toplåg på og gør klar til at grave op med min skovl. Og det er en meget tør prøve, som sagt, så den bliver lidt speciel at få op. Så fik vi den op, og vi kan tydeligt se horisonten her med organisk stof på toppen af noget jord. Den putter vi forsigtigt ned, og den her jordklump, den er jo alt for stor, så den skal vi lige have for søren. Og lige have skåret det af, og så det kan ikke blive meget anderledes med den type prøve her. Så tager vi bundlåg på, og toplåget har vi heroppe af, det vender opad, og vi tager en label og sætter på og skriver dagen på den. Så er den klar. Og så er vi igen her i en, hvor der ser noget, der er en del græs og andre ruter. Og vi har som sædvanligt vores remedier med. Vi prøver at se, om vi kan fjerne vegetationen med vores hænder. Der er stadigvæk en del græs her. Vi kan godt lige prøve at fjerne det med saksen. Jeg må lige vise, hvordan det foregår. Jeg skal lige have det her væk her, så man kan se. Så fordi selve vegetationen, den skal vi have med. Jeg prøver lige at fjerne det. Og man kan sige, der er lidt græs her, men i virkeligheden, når det kommer til stykket, så fylder det ikke ret meget i en prøve, så vi kan roligt tage det med. Så jeg tror faktisk, at jeg tager skabelonen igen og ligger på sin plads, som er her, og gør klar til at skære.
som om det er sten. Det kan godt være et problem nogle gange. Vi prøver at se, om vi kan få en god prøve ud af det. Vi skal ned i de der godt 6 cm, altså omkring 5,5 cm. Vi skal lige have, og det er stadigvæk nummer 1 der, at undgå at presse den sammen, og så får de en rigtig størrelse, og så få den op i en takt, uforstyrret og ukomprimeret tilstand. Vi har lige skåret lidt for her, så skoven kan bruges til at grave lidt fri, så vi kan få prøven op lige ved siden af. Så må vi se her, om vi kan. Og der var faktisk lidt sten og nem. Nogle gange så kan man sige, at jeg er nødt til lige at skære en gang til, fordi ligesom man ikke kan få dårligt fri. Så tager vi den op, så fik vi en prøve her, som er lidt svært at holde fra sammen, men det går nok. Vi har allerede taget toplåget på ringen her, og sætter bundlåg på også med det samme. Og læben, den skal på i den ende, som toppen er. Og så skal vi skrive, at der er det bare også. Den her label her, den sidder ikke så godt fast, men så den skal lige masseres lidt på plads. Så kan vi nemlig også selv tage den af, når den kommer ned i laboratoriet. Så er vi på en dyrkemark. Det der er lidt problem nogle gange måske for tiden, det er, hvis jorden stadigvæk er tør. Så det er lidt svært at skære i. Vi kan starte med at vælge vores lille spot, så vi kan det, og bare lette det lidt. Alle de stubbe her, så vi får det lige skridt med i hvert fald stubben. Det skal ikke med på hovedet. Der er ikke noget liv kommet efter der, som vi kalder det mikrolæg ud. Så når vi lige har frigjort en lille plet på cirka 6 cm, tager vi bajebrætskabelonen og får skåret ud. Det er spændende at se. Det har været lidt regn, så det er faktisk ikke så svært at få den skåret ud. Frygt. Og sådan. Og vi skal lige have skåret en lille firkant her, så vi kan få den skovlet op, uden at beskadige den. Sådan der. Vi tager lige nogle skovl. Så vi kan få den op. Vi kan uden at beskadige selvfølgelig, som sagt. Så her er det ren jord nærmest. Og så kommer vi ind til selve jordkernen. Og så tager vi den og løfter den op. Den ser sådan ud her. Den får vi lige puttet i. Jeg synes faktisk ikke, den er god nok, den her. Vi har ikke ramt den rigtige diameter, så det bliver en ommer. Det bliver en ommer. Vi tager den lidt ved siden af. Drejer udstyr. Tager den her. Klipper lidt. Skåret langs skabelonen.
kan. Hjemme på grund af sten. Ellers må det være. En hjælpeblok skal lige væk her, så vi kan få den skovlet fri. Selve jordkernen, vi er interesseret i. Sådan der. Og herefter så skal vi prøve at fremme cirka 5,5 cm. Ja, det gør det faktisk. Det gør det faktisk. Jeg fik en her, der var lidt bedre end det første, jeg forsøgte at lave. Jeg får den i. Vi har en del jord i det her. Det er en landbrugsjord. Vi tager vores toplåg. Sætter på. Og får trimmet bunden. Så prøven kan være inde i cylinderen. Sætter bundlåg på. Og så skal vi lige have vores label. Toppen. Frisk label lavet der og der. Den må sidde på plads. Og skrevet i dag her. Så har vi havnet et sted, hvor der er siv og meget græsvegetation. Så det må vi se at få væk. Vi prøver først bare lige at sprede dem hænderne. Som det første. Og så kommer vi ned til bladene. Græsset, som er under nede i bunden, kan vi sige. Det tager vi med, for det er faktisk fugtigt hernede. Og vi tager vores skabelon og skærer for. Og det er en dejlig blød jord. Så kan vi få en pæn prøve. Nogle gange, hvis det kun er ren vegetation, og måske hvis det er sådan en hængemotor eller sådan noget, så kunne man jo, så kan det være, at saksen måske er det, der skal bruges til at skære prøven væk med. Det skal jeg lige for, så vi kan hjælpe med at få den fri. Jeg skal lige fjerne noget af jorden ved siden af prøven. Det tager vi lige væk her. Sådan. Og efter at vi kan grave prøven fri i 5,5 cm dybde. Sådan. Den kommer pænt op. Og vi tager og sætter toplåg på. Den ende som overfladen af jorden skal vende mod. Vi ser, at vi har en del førende eller græs med her, som vi skal have med. Nu prøver vi at få op i prøven. Skulle den være blevet for stor af en eller anden grund, så kan man jo lige trimme den lidt, så den nemmere kan komme ned i røret. Det skal ikke presses ned så vidt muligt. Og vi skal have det overskydende væk og tager bundlåget på. Og så er den jo klar. Så skal vi lige have vores label på. Så vi ved, hvor den kom fra, da den blev taget. Så og det skal lige sættes godt på, sådan, så vi kan den ikke falde af igen. Det var vores prøve fra et sted med 7.